Hej hej, mit navn er Brian, du er på den danske brumbas, min kanal. Velkommen til. Jeg er her i dag for at snakke lidt om den ting, jeg modtog her, som faktisk står lige der. Det er ikke en reklame, det er ikke sponsoreret, det er ikke noget som helst overhovedet, whatsoever. Det er min egen penge, der er gået i det her. Jeg tænker, når jeg nu åbner sådan en pakke, vil det så ikke være rart nok et eller andet sted også at vide, hvad det egentlig er, og hvad den egentlig kan. Jo, jo, det synes jeg også. Godt. Jeg har sat mit GoPro til at optage herovre ved siden af. Kan det anes? Ja, det kan det. Lige der. Der er det. Lige der. Der står at det simpelthen optager min PC og min mikrofon, som er her. Og den her, den bruger jeg ikke, medmindre der står helt herinde, ikke også? Men jeg tænker, at vi skal have et eller andet sted, hvor vi finder et lydniveau. Og så vil jeg prøve at vise jer, hvad det egentlig er, den gør af forskel. Fordi jeg vil også gerne vise jer, når man skruer helt op for den her over, hvordan det så bare siger. Så det tænker jeg lige, at jeg vil gøre. Gås, I gås, I I Jeg skruer fuldt op, og så prøver jeg lige at være stille. Og så kan du se, hvad der sker i forskel. Og lige nu, der står den på halv. Jeg tænker halv, det her. Det, det her, det er halv. Og da jeg ikke selv har nogle, nogle, øh, nogle hørtbøffer på, så har jeg ingen ujordisk mulighed for at, at, høre, hvor højt det er, det du hører, og hvordan det Så det ordner jeg ind i post. Det glæder mig meget til at se, hvor godt det gik, og hvor skidt det går. Så det her, det er halv. Så putter vi halv på med den her på, og bagefter så skruer jeg helt op og gainer. Ikke? Så det jeg skal her, det er, jeg skal have den her ud, og så kommer nok til at sige klik, klik. Den lyd, den piller vi lige fra. Sådan der. Det her det er halv. Det er halv på mikrofonen. Og allerede nu, der kan jeg godt gå og skrue ned. Fordi den er helt oppe i orange. Det næste her, det er så, at så skruer jeg op på fuld styrke. Og jeg skal nok være stille, så I lige kan få en idé om, at Så er den nede på halv igen. Og ja, det er simpelthen det, den gør, den bitte fætter her. Den gør, at lyden forstærkes. Og du får, der forhåbentlig også forsvinder noget af det her. Jeg kan i hvert fald skrue langt mere ned i forhold til før. Fordi den knækker stadigvæk i orange, kan jeg se en med. Og det skal den helst ikke. Så det, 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 set. det, det, det er sådan set det, den gør den her. Den gør bare det, som jeg lige har sagt, den gør der. Yes, det er sådan set det. Det var en kort lille video. Ja, yeah, det ved jeg godt. Men dem tænker jeg, dem skal vi også have nogen af. Fordi det er fint nok, at jeg pakker den ud og viser dig den. Men når jeg ikke viser dig, hvad den egentlig gør af forskel, så er det også træls. Ikke? Jeg har ingenting til at køre herhjemme og herude, ud over min PC. Den står lige herover. Det er sådan set det. Så, jeg vil sige tusind tak, fordi du kiggede ind. Min navn er Brian. Hold den flyvende.